nu gennemgået jeres sidste prøver, og vi har fundet de agenter, der skal ud på en mission. Nummer 0689. Nummer 0282. Nummer 0785. 0372. 0588. Og det sidste nummer, jeg nævner, skal ikke med på missionen. 1138. 1138. Sæt dig ned. 0712. Brong. Jasmin. Den mission burde passe til jeres kompetencer. Jeg ser ikke nogen grund til, at I ikke kan klare den.